Jeg indsender dem her. Jeg filmer på mig. Jeg åbner pakken. Gør så, at I kun kan se mig. Jeg slukker også min skærm. Laver 20 armbøjninger. Mens så gemmer jeg pakken, og så går laver vi roulette efter det. Så gør vi lige klar. Vi sender den ind. Vi kigger lige igen. Er det dumt? Er det dumt? Det er det, men vi gør det. Jeg kan ikke stige mindre end for Team of the Week. Ja, det siger jo. Men han er varm. Har du set nogen af hans kampe? Han er heller ikke mig, men det kan da være, han er varm. Nå, vi har gjort det simpelthen, mine damer og herrer. Vi har gjort det. Det er simpelthen for dumt, det her. Nu, vi går lige først ind og åbner den anden pakke. Vi bliver nødt til at have lys på her. Bruna. Kan I huske ham i FIFA 13? Det var content. Der var han vild. Han gik ikke for en skid heller dengang, men han var vild. Vi sætter camet ned til mig i ligge ned på gulvet positionen, fordi han skal lave nogle armstrækker. Han ikke kan tage sikkert XD. Jeg slukker min skærm. Bum. I kan ikke se noget. Jeg kan ikke se noget. Jeg har åbnet. Jeg har legit åbnet. Ej, jeg skulle endda vise jer controlleren. Men jeg har åbnet. Jeg har åbnet, mine damer og herrer. Så nu skal vi bare i gang med grinding. 20 armstrækker. Det bliver lækkert det her. Så må vi se, om vi kan finde ud af at tage 20 stykker. Kan I se mig? Kan I se mig? Kan I så se mig? Hallo, jeg skal høre noget. Der er to, der skrev ja, så det tager som ja. Oh. Grinding, grinding. Grinding. 1. 2. 3. 4. 5. Er lang vej hjem. 6. 7, 8, 9. Det her kan jeg sgu ikke lide. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19. Nej. Jeg ved godt, de var ikke for gode til sidst. Men hvis vi ikke har pakket et icon nu, så er vi også blevet snydt af IA, altså. Siger jo lort. Chat. Hvor tider. Man skal starte sted jo, og vi starter på bunden. Håber vi har pakket noget godt. Vi har i hvert fald ikke nogen pakke mere, så enten har vi mistet vores pak af IA, eller så har vi gjort det rigtigt. Not chat. Er I klar til at trøste mig, hvis det går galt? Og er I klar til at juble med mig, hvis det går godt? Ja. Så skal vi jo have... Okay. Mine damer og herrer, er han fra Ungarn? Nej. Det er han ikke. Er han fra Tyrkiet? Nej. Heller ikke. Nu lyder det bare som om, at det er sådan en gætteleje. Please, ikke Ukraine, vel? Godt. Pua. Ikke Ukraine. Is Senegal? Nej. Her får I lige en liste over alle icons fra Senegal. Ja, yeah, I know, retard. Bruh. Nej, det var han ikke. Vi håber selvfølgelig på Annie, det er klart. Sverige? Nej vel. Godt nok. Fuck Sverige! Godt nok, vi dodger lidt. En Vidic fra Serbien? Heller ikke. Spanien venter vi med. Singapore? Har vi nogen derfra? Skotland? Heller ikke. Dalglish? Hvem er der ellers? Det var vist det, måske. Var det ikke det? Sverige har vi set. Vi mangler Rumænien. Rumænien? Heldigvis ikke. Spændende. Rusland? En lille Yashin? Det er han. Ikke nej. Ikke Yashin. Du glemte Wales. Det gjorde jeg da. Men det var heldigvis lige meget. Okay, så er vi videre. Vi ser lynhurtigt, at der ikke er nogen fra Norge. Og Nordirland. En lille George Best. Nej, det var sgu ikke George Best. Hvad med Mexico? Please ikke Mexico, vel? Heller ikke Mexico. En JJ Okocha. Nej, heller ikke. Ja, jeg er lidt presset på grund af, at jeg er så snottet. Og så når jeg snakker samtidig, og når jeg lige har anstrengt mig. Kroatien vel? Nej, godt nok. Man får lige suset på den forkerte, at man bliver lige lidt bange. Irland? Nej, heldigvis ikke. Puha. Nakata? Nej, helst ikke. Det manglede der bare. Altså, jeg fik lidt mand første gang, jeg lavede den, så det skulle ikke undre mig, at jeg så anden gang her får Nakata. Det gjorde jeg så ikke. Heldigvis ikke, vi dodgede ham. En dansker? Nej, ikke Michael eller Laudo. Hvad med Ghana? En lille Asien? Nej. Så bliver vi sgu smidt ud. Det må vi ikke være en del af. Så vil I ikke være med. Du har sgu ikke fået en pakke. Det er det, de siger. Det er sygt nok, at vi lavede den faktisk fuldstændig gratis, at lige gået for mig. Ja. Lande igen. Så kom vi til Ghana. Kan det passe? Han må jo være fra Ghana, siden vi ikke må se det. Nej, det må han ikke. Elfenbenskysten, chat. Nej, ikke en Didier Drogba. Hvad er der ellers? Er der noget ved I her? Finland. I troede lige. Men jeg vidste godt, det ville komme. Fuck, I sad og tænkte. Jeg tænkte bare. Jeg ved, det bliver snit. Nå. Hvad er det ellers? Nå. C. Cameroon. I en lille E2. Nej. Heller ikke en middel E2. Det er det eneste med C, er det ikke det? Jo. B. Bulgarien, det er rigtigt. Så hvor fanden er den? Heller ikke. Skal vi lige, jeg har taget Nordirland. England. Skal vi lige kigge på den? Start med Tyskland. Ja, det er også, der kan ikke rigtig være nogen gode, jo. Vi er ved top 9 land. Ikke en tysker. England, der kan det kun være defensivt godt. Ja, det er det vel. Ja, Mateus havde været godt, det havde det faktisk. England, det var ikke England. Ej, hvor er jeg nervøs lige nu. Lad være med at være nervøs. Christian, come on. Spanien, der skal det være Torres eller Skrædder, hvis det er. Italien. Ikke en italiener. Jeg vil gerne kalde det nu. Det er en hollænder, og han er lort. Nå, vi tager
Spanien. Nej, ikke en mand fra Spanien. Har vi overhovedet lavet en iconpack? Ingen ved det. Det kan være, han bare faked. Han fandt en video på YouTube. Vi tager Argentina. Nej, heller ikke Argentina. Portugal. Valgte vi Italien? Nej, gjorde vi ikke. Havde vi valgt England? Jeg kan ikke huske, at vi valgte. Vi havde valgt England, ja. Vi har ikke valgt Italien. Hvem er der for Portugal? Det er kun CF, der er godt valgt for Portugal, er det ikke? Okay, ikke Eusebio. Vi havde ikke taget Italien, havde vi? Det havde vi faktisk måske. Jeg kan ikke finde rundt i det mere. Manglede vi kun Argentina? Den havde vi også taget. Manglede vi kun Brasilien eller Frankrig og Holland? Frankrig, Holland og Brasilien. Ej! Nej, det er ikke rigtigt. Det er ikke rigtigt, vel? Ah! Okay, hvad er positionen i Frankrig? Nej, vi tager Brasilien først. Nej, og så midtbane. Okay, hvad siger vi i Frankrig? Striker? Nej. VM? Nej. CB måske? CDM? Nej. Eller en CM? Vi har ret CM, er han ikke? For jeg tænkte nemlig på DCI. Ja, præcis. Nej. Der er også en... De har ikke en venstreback. De har ikke en CM. Der er CAM. Der er kun CAM og CM tilbage, er der ikke? Michael Lille er CDM. Venstre wing. Så er det CAM. Så er det ikke en franskmand. Det var ikke en franskmand. Så er der Holland. Der er fandme mange lort på Holland. Dem... Okay, de gode. Det er CF på Holland. Og det er CM, ikke også? Det er de to gode. CF og CM. Ja, godt. Noah, han skriver det også. Så. En CB. Nej. CDM. Så er der CM. CAM. Nej. Er der nogle angriber? Ja, der er mange. Okay. CF. Nej! Nej. Det gjorde jeg ikke for mig selv. Nej. Der hoppede jeg selv i den. Nej. Der hoppede jeg selv i den. Nej. Ej, og nu kan det kun gå en vej, chat. Og jeg vil være med, at det er også baby, ja, præcis. Vi har 100% en målmand. Nej! Nej, han er ikke fra Holland, måske. Er det en brasilianer, vi er ude i? Det er en brasilianer, vi er ude i, chat. Ja, yeah. Okay. Nå ja, forsvarsspillerne. Venstre bak er vel dårligst. Ikke venstre bak. Okay, jeg skal lige til jer. Jeg skal lige se, hvorfor er jeg så nervøs? Og vi ved jo godt, hvordan det kan ikke ændre sig alligevel. Men lad os nu tro på det alligevel lidt. Vi tog left back, det var det ikke. Så er der CAM, det kan være Kaká, Ronaldinho. Okay, vi tager CF først. Men der er også Pelé. Der er også Pelé på CF. Ej, så venter vi med den. Det er sikkert Rivaldo. Okay, så er der CAM. Og så tager vi R højre wing. Det er ikke Garincha. Vi har ikke taget højre bak, har vi. Det er ikke højre bak. Så der er kun CAM, CF og striker tilbage. Det er enten Socrates, Kaká, Rivaldo, Ronaldinho, R9 eller Pelé. Er det det, vi er ude i? Det synes det, vi er ude i. Kan vi søge på navnene? Ej, det er altså stygt, det her. Ikke en middelversion. Baby, det er kun middels, det her. Nej! Jeg ved godt, jeg er retard. I er velkommen til at skrive det. Man kan ikke søge på navnene herinde, kan man det? Nå, der. Nederen. Det er mig. Jeg er ikke så rutineret, chat. Jeg er hjernen kortsluttet. Og vi fik lort. Hvad koster Kaká? 470. Ja, han er den tredje dårligste. Brasilianer. Jeg kan bare ikke bruge ham, jo. Det var det. Ja, chat. Jeg er kortsluttet hjernen. Jeg blev for nervøs.